jeg hedder Helene, og jeg har testet Cookers Twin Taps i samarbejde med testfamilien, og jeg vil gerne vise, hvordan de fungerer. De er lavet som en almindelig vandhane og en Cooker-vandhane. Og det er den kogende vand, der er herovre ved siden af, og så er det ganske almindelige blandingsbatteri, der er midt for. Og de er lavet et design, der passer sammen, og det er et nyt tiltag fra Cooker. Når man skal bruge den, så kan man både afhængig af, om man har noget stående ved siden af, man vil fylde kogende vand i, eller man skal vaske noget ned i vasken, eller have det i noget andet, så kan man justere den op og ned. Og jeg vil gerne bare lige vise, hvordan man bruger den. Lige så snart jeg rører ved den, så lyser den rødt, og det betyder, at nu kommer der kogende vand, så det er en sikkerhed, for at man lige er bevidst om, at det er den, man tager fat i. Og så fungerer den bare ved, at man trykker ned og drejer. Så kan jeg slippe, og så kører den tilbage. Så man kan altså godt åbne den, og så står den åben, mens man har sluppet. Og så drejer man den selv tilbage, når man ikke skal bruge mere kogt vand. Og jeg kan se, at jeg har ikke fyldt helt op endnu, så jeg fylder op igen. Og så er den klar til at sætte på bordet til f.eks. te eller kaffe. Og det fungerer på akkurat samme måde, hvis man bare vil lave en enkelt kop. Og det er noget af det, jeg synes er rigtig rart ved Cookeren. Man trykker og drejer. Og jeg har en lille kop, så tjekker jeg lige, er den fyldt op, når det er den ikke helt nu. Så trykker jeg igen. Og så har jeg en kop kaffe. På blandingsbatteriet, der er der selvfølgelig almindeligt, at den kan svinge fra side til side, og det kan Cookeren også, alt efter hvordan man skal bruge den. Men så har den også et knæk her, så man kan spule rundt i vasken ved at dreje den på selve den her. Og selve grebet, det fungerer ved, at man drejer, og så er der sådan en stang her, der bare går op og ned. Og det fungerer også super godt. Vores søn på 9 år, han sagde, at det er meget nemmere end vores gamle. Og det var også et ganske almindeligt blandingsbatteri, men her er designet simpelthen så let og fint. Ja. Så det var lidt om Cooker Twin Taps. Nordic Square hedder den her model, som vi har testet, og det kan du læse mere om i testen.